konstruere medianer i en trekant. Til at starte med skal jeg have fjernet mit gitternet og min akse. Det kan jeg gøre ved at højreklik. Jeg kan også bare vælge at trykke på geometrivinduet her, så jeg får en blank overflade. Godt. Til at starte med skal jeg have tegnet min vilkårlige trekant A, B, C. Nu er det sådan, at der er tre kanter, der er tre vinkler. Der er også tre medianer i en trekant. Medianen er den linje, som forbinder et hjørne, for eksempel hjørnet A her, med midtpunktet af siden, der ligger overfor, det vil sige siden overfor BC. Hvis vi tager B, så er det siden AC. Og hvis vi tager C, så er det den linje, der går igennem midtpunktet fra A til B. Lad os starte med vinkel A og tegne medianen der. Til at gøre det skal vi finde ud af, hvad midtpunktet er på linje BC. Så derfor bruger vi det værktøj, der hedder midtpunkt eller centrum, og så trykker vi på linjen. Og så er GeoGriper så smart indrettet, at den finder det for os. Nu er det bare op til at tegne det linjestykke, der går fra vinkelspidsen A til midtpunktet D. Og gør det for alle tre vinkler. Nu har jeg tegnet mine tre medianer, og læg mærke til, hvordan de har et fælles skæringspunkt. Det kan jeg afmærke ved at vælge skæringsværktøjet. Og der er det. Og lige meget, hvordan min trekant ser ud, hvis jeg for eksempel trækker i den, så ændrer det så ikke, at skæringspunktet er ens for alle tre medianer. Der er noget sjovt ved medianer i en trekant, og det er, at men det her skæringspunkt, det kalder man også for trekantens tyngdepunkt. Og det vil sige, at forestil jer, at I skærer den her trekant ud i et stykke pap, og vil balancere det her stykke pap på jeres fingre, så vil det være optimalt at placere fingeren ved skæringspunktet for at få en balance. Så det kalder man trekantens tyngdepunkt. Udover det, så er der også et meget sjovt forhold i forhold til medianerne. Der er det, at medianerne de skærer hinanden i det forhold, der hedder 1:2. Og det kan man jo vise ved at vælge længdeværktøjet, og så for eksempel tage den median, der hedder E til C, altså den median, der går ud fra vinkel C, og så viser fra E til G, der er der det, der hedder 3,88. Og 3,88 ganget med 2, det skulle gerne give 6,76. Det vil sige, at det linjestykke her skulle gerne være 6,76, så det er det. Og sådan er det faktisk også i de to andre medianer. Så det er sådan lidt matematik, når det er sjovest, og læg mærke til de forhold, der er der. Andet er der ikke at sige, end det, end at prøve jer frem. Godt, hej.